Hej, ildtegn, løve, vædder og skytte. Hvor er det dejligt at se dig, og tak fordi du er her. Det her er en generel læsning til ildtegn, og hvis du vil have budskaber til dit specifikke stjernetegn, så skal du være medlem af VIP-gruppen. I VIP-gruppen der får du adgang til alle VIP-videoer. De er meget længere end de gratis videoer her. Og du får meget mere information og viden. Og der er ingen binding, når du først har tilmeldt dig, så du kan tilmelde dig og opsige med det samme igen. Men hvis du ikke opsiger, så bliver det altså et løbende abonnement. Du tilmelder dig VIP-gruppen ved at være på min YouTube-kanals forside. Og så linker jeg til VIP-kanalen i teksten under videoen her. Men vi skal i gang med din læsning, og det er en interessant tid. Man kan sige, temaet for alle stjernetegn har været forandring. Alle stjernetegn har fået døden i deres tarotlæsning, og døden taler rigtig meget om at give slip. Du har ikke fået døden her, men du har til gengæld fået på dit tema, jeg ved ikke om du kan se det, men der står rebirth. Så du er altså en form for genfødsel. Der er en forandringsproces, der er ved at indtræffe i dit system, og du er ved at få implementeret alt det nye i dit system. Og transformationer kan være svære, det kan være lidt trættende, og det er lidt ekstra energikrævende. Men nu er du altså kommet over på den anden side. Du er ved at være en ny version af dig selv, og skal til at finde ud af at navigere i verden med den nye viden, du besidder. Og samtidig med, at du har rebirth, så får du altså verdenskortet og lykkehjulet. Verdenskortet taler om at bryde ud af din komfortzone og komme ud i verden og opleve. Så måske er det på tide at tage på en rejse, sæt dig i flyveren og tage sydpå, eller hvor du nu vil hen. Men det er på tide at gøre noget andet. Lave en ny version af dig selv. Tag et andet aspekt end det du har gjort tidligere. Det er i hvert fald det der får hjulene til at dreje til din fordel. Der er virkelig fokus på det der med balancen i mørket versus lyset. Og jeg har sådan lyst til at sige til dig, fordi det der også dukker op i din læsning, kære ildtegn, det er, at du står over for en ny begyndelse. Det siger rebirth helt automatisk, fordi at rebirth taler om en genfødsel. Det her med at starte forfra i en ny forbedret udgave. Det er lidt en form for opgradering, kan vi sige. Lidt ligesom når vi skal opdatere PC'eren, dit system, din viden omkring dig selv og verden er blevet forandret. Og nu står du altså i den her nye version og skal til at gribe fat i livet igen. Stavenes S taler om lidenskab, om passion, og det her med virkelig at gå efter dine mål og drømme. Men magikeren, han kommer altså også ind og skaber lidt magi på dine vegne, fordi han siger, hvor er det du peger hen? Hvad er det du fokuserer på? Hvad er det du gerne vil tiltrække? Men hvis du gerne vil tiltrække en ny kærlighed, eller en ny partner, eller et nyt arbejde, eller et begyndelsen på en ny virksomhed, eller hvad det nu end er, så er du nødt til at lægge dit fokus der. Han siger, husk nu dine mål. Det nytter ikke noget, at du lægger fokuset over på, at du gerne vil starte nyt arbejde, men du vil ikke gøre noget for, at det kommer din retning, eller du vil ikke søge det skal komme automatisk. Sådan fungerer det ikke. Så magikeren beder dig om,
Han rusker dig lidt, om du vil, og siger, kom så, grib fat i din drømme, tør at gå efter dine mål. Til gengæld, hvis du lægger dit fokus og går efter det, så siger magikeren, jamen jeg får det til at ske for dig. Og det, der er så interessant, det er, at når jeg går ind og kigger på, hvad skal du være særlig opmærksom på, så læg lige mærke til det her. Du får de 6 stave, som er succeskortet. Det er jo det samme kort, som vi har her. Du får de 6 mønter, og du får de 6 bærer. Helt overordnet er det tale om balance på hele vivlen. Det handler rigtig meget om at skabe balance. Så hvad skal der til, for at du får balance i dit liv? Det kan du jo spørge dig selv om. Men når du er i balance, så kommer magien til dig. Så oplever du også, at der er flow, og du vil opleve, at tingene går, som du gerne vil. Så når jeg går ind og beder om et tema for dig, så får du kortet support. Så måske er det på tide, at du læner dig op af nogen, giver ansvaret videre, eller bliver bedre til at uddelegere nogle af de her arbejdsopgaver, som der er i hverdagen. Det er i hvert fald der, at den nye at det nye skel, det nye syn, den nye genfødsel kan træde i kraft. Månedens krystal til dig, der får du dalmatiner. En rigtig, rigtig fin krystal. Og dalmatiner taler om, at du er glad. Jeg flyder over af glæde inden i. Jeg elsker livet og er lykkelig over alt det gode, jeg har i mit liv. Så Din opfordring er at få fat i en dalmatinerring. Det giver dig altså en fornyet styrke og en tro på dig selv. Sidst men ikke mindst, så er budskabet fra dine skytsengel til dig. Ring til en ven. Ring til en ven. Du får også kortet tro på, at du kan, og du vil kunne udrette mirakler. Tør tro på dig. Vi tror på dig. Så noget af det, der er rigtig vigtigt, det er og tage nogle chancer her i juni måned, men mærk efter, hvornår timingen er god for dig, for det hele det handler om balance i forhold til, hvad udfaldet kommer til at blive. Så bliver du bedre til at mærke efter i, hvornår timingen er god, om du lige skal sætte bremsen lidt i, eller om det er nu, du skal gå all in. Når du bliver bedre til at mærke det, så vil du også opleve, at der kommer mere succes i din retning. Så temaet er altså balance her i juni måned. Tak fordi du så med. Tak fordi at du deler, liker og kommenterer mit opslag. Det gør mig så glad. Smid mig endelig en kommentar i kommentarfeltet herunder. Og fortæl mig, om videoen resonerede på dig. Og så ses vi i næste måned til en ny læsning. Kan du have det godt. Hej.